Velkommen til, Michael Skov. Du er CEO i Hafnia. Og I har mange lokationer rundt i verden, så jeg ved ikke lige, hvor du er henne i dag, men det må jo være, som det er. Jeg styrer dine slides, og jeg glæder mig til at høre, hvad du har. Du har jo 10 minutter til at introducere Hafnia, og så tager vi nogle spørgsmål på 5 minutter, og så er det det. Det lyder godt. Jamen, tak for det, og tak for invitationen til at få lov til at præsentere Hafnia her i dag. Og ja, god idé. Jeg synes, vi kan sådan springe direkte ind i introduktionssliden, for ligesom som, og ikke andet, sådan at give en bred beskrivelse af, hvad Hafnia er, hvad det drejer sig om. Som vi kan se her på slidesene, hvis vi kigger øverst, så er det vigtigt for mig lige at understrege, at Hafnia er det, vi kalder et totalt integreret rederi, forstået på den måde, at der er ikke nogen, uden for kommende flystruktur og alt muligt andet, hvor pengene bliver kanaliseret andre steder hen, eller separate management-selskaber osv. Det er alt sammen integreret i en platform, som er børsnoteret, og det vil sige, alt hvad vi tjener også på flystrukturer og tredjeparts forretninger, går alt sammen ind i selskabet til aktionærerne. Hafnia beskæftiger sig med transport af raffinerede olieprodukter, det vil sige, vi sejler med alt, hvad der kommer ud af et raffineri, og det vil sige, meget apropos det, du nævner omkring energikrise, benzin, fyringsolie, dieselolie, etc., den type produkter. Det gør vi på en global basis, så vi basically har vores flåde overalt i verden. Hvis vi kigger videre på sliden, det var sådan top venstre, det var under den næste omkring det, der hedder Commercial Management og Pool. Og det drejer sig egentlig om, at vi udover at have egne skibe, jamen så beskæftiger vi os og kontrollerer andre folks skibe, det vil sige, hvis folk har investeret i nogle produkttankskibe, men ikke ønsker at bygge en organisation og have deres egen operation omkring det, så overtager vi skibene rent kommercielt og sørger for, at de er beskæftiget hele tiden. Og det gør at vi jo får en større skala, større markedsandel, uden nødvendigvis at skulle investere penge. Og det er en vigtig del af vores forretning, og har været det i mange år. Hvis vi lige tager de tal, vi kan se nederst på den her slide, der har vi et overblik over, hvor mange skibe vi har, så vi ejer eller finansielt kontrollerer 98 skibe, men alt i alt, som vi kan se, så har vi 184 skibe, som vi beskæftiger kommercielt, og det vil sige, det er det, der er repræsentativt for vores markedsandel globalt. Hvis vi kigger lidt på den tekniske del længere nede, teknisk management, så er der ingen tvivl om, at specielt i på den måde, som verden den har udviklet sig, at have noget teknisk management også in-house, føler vi er super vigtigt. Der sker rigtig meget på teknologidelen, der sker rigtig meget på ESG-delen, som gør, at det er vigtigt for os også at have noget in-house kompetence, i takt med, at vi hele tiden skal forbedre økonomi på skibene, vi skal forbedre vores miljøaftryk osv. Så det er også en vigtig del for forretningen. Og det bringer os naturligt til det sidste bullet point, som er ESG-delen. Og det er jo således, at den maritime industri, og det er dem, jeg også har haft mere, er jo reguleret under det, der hedder IMO, den internationale maritime organisation, som ligesom er den globale lovgivningsinstitution for shipping. Og der er sat nogle mål, som vi som rederier skal leve op til løbende, og der kommer også flere hen ad vejen. Der er mange ting i gang på det område, hvilket vi synes er positivt, fordi det vil kun styrke kvaliteten på de rederier, der er. Men vi nævner nogle af de ting, som vi arbejder med i forhold til at få reduceret det brændstofforbrug, som vi også har på skibet, som jo er en stor del af hele emissionsdiskussionen, ligesom det er på, når man kører en bil osv. Hvad kan man gøre for at reducere den? Og der har jo været rigtig, rigtig meget fokus, og bør være meget fokus på, at nå til de her nul emissionsmål i 2050, som vi som sådan også er enige i. Men det kræver, som har været debatteret ret kraftigt sådan bredt, at der også er nogle brændstoffer tilgængelige, som rent faktisk vi kan købe og bruge for at nå ned på de her nul emissionsmål. Så indtil vi når dertil, så er det vigtigste for os, at vi bliver ved med at arbejde med nutiden også. Hvad kan vi gøre i dag for at gøre det mere miljøvenligt og transportere ting på verdenshavene? Og det er jo alle mulige forskellige tiltag, som for at blive bedre til at monitorere, hvordan skibene ser ud udenpå, altså i forhold til bundmaling og i det hele taget den brændstofsøkonomi, der ligger i at sejle. Og til grund for det har vi installeret noget, der hedder SmartShip på en del af vores skibe, og intentionen er at udvikle det til hele flåden, som dybest set betyder, at vi vil få et totalt digitalt overblik over alt, hvad der foregår på skibene.
Det betyder, at vi ikke kun arbejder med ting, som har med brændstofsøkonomi at gøre alene, men også nogle ting, som for eksempel vedligehold af skibene, predictive maintenance, altså være i stand til at forudsige, inden det sker, nedbræk, og dermed have en mere effektiv teknisk operation af skibene. Og når vi lægger alt det her sammen, altså med den data, der er tilgængelig, så vil vi få en superoptimering, som vil styrke vores ESG-profil i den forbindelse. Så den sidste kommentar til det, det er, at jeg ser på øverst til højre, som I kan se, det er de formelle mål, som man som rederi skal forholde sig til. Og Hafnia i dag, som I kan se på 2020-tallene, ligger på et pænt niveau under den lyseblå linje, som er det officielle target. Og vi har sat os selv det mål, at det vi egentlig skulle nå i 2030, skal vi allerede nå i 2028. Og det bliver sådan en kombination af nogle af de tekniske ting, jeg lige har forklaret, men også en kombination af, at der vil være noget fornyelse af flåden og så videre. Så det er egentlig det, jeg vil sige omkring det. Til sidst, nederst til højre, jeg har talt om antallet af skibene. Vi har en flådeværdi på ca. $2 milliarder, gennemsnitsalder på 8 år. En net asset value, en værdi på ca. $1 milliard, og vi er listet i Oslo under tickeren Hafni, som I kan se nederst til højre. Så hvis vi går videre til næste, som nok er måske, som du selv var inde på, lidt interessant at diskutere lidt, sådan, hvad er det, der sker på energimarkedet, og hvorfor er det for eksempel, at vi har set container og tørlast aktier gå til himmels og ikke tank indtil videre. Jamen, ganske kort, hvis vi ser her på den øverste venstre del af den her slide, så kan I se et overblik over de totale industrilager omkring olie. Og det, der er lidt værd at notere sig, det er, at sidste år, kigger på den grønne graf, jamen, der havde vi jo andet kvartal, et fantastisk andet kvartal i vores branche, fordi der blev flyttet så meget olie rundt. Men olien blev flyttet ikke til forbrug, men til lager. Og det betød jo ligesom, at det var dejligt, mens det varede. Vi tjente masser af penge, det var et rigtig godt år sidste år for Hafnia som sådan. Men det betød også, at vi vidste, at der kom en regning, fordi lagerne var for høje. Det, der så er sket, det er, at der har været det, vi kalder en overreaktion i forhold til at trække på lagerne. Så hvis I ser den mørkeblå graf, så kan I se, at vi er nu helt nede i bunden af et femårigt range. Og hvis vi går længere tilbage, er vi faktisk noget af det laveste, vi har set, når vi taler om lagerkapacitet antal dage fremover, altså hvor mange dage fremover er der dækket i forhold til forbruget. Så det er en af de store ting i forhold til, hvordan vi ser markedet fremad, det er, når man har meget lave lagertal, så betyder det, at et hver sæsonudsving eller en eller anden form for geopolitisk hændelse gør, at man kan ikke vende sig rundt og trække lager ud til sit forbrug, man er nødt til at købe nogle færdigvarer, altså benzin, diesel, hvad ved jeg, og sætte tingene på skib og transporte med det samme. Så det er en stor del af tesen i øjeblikket, det er, at markedet har sat sig selv i en meget besværlig situation ved at trække lagerne så lavt ned, at nu er der ikke noget valg andet end at gå ud og købe, og dermed også transportere det efterfølgende. Og hvis vi ser det i kombination med både grafen øverst til højre og grafen nederst til højre, så kan I se specielt på den nederst til højre, hvor hurtigt olieforbruget er kommet tilbage, efter vi havde pandemic-chokket sidste år, hvor forbruget selvfølgelig faldt rigtig meget på grund af lockdowns. Og det er de to ting i kombination, og det er lidt det samme, vi har set også inden for nogle af de andre segmenter, som gør, at man er blevet overrasket over, hvor hurtigt forbruget faktisk er kommet tilbage i verden, samtidig med, at man har trukket lærerne ned. Og det betyder, som vi kigger op til højre på grafen her, at vi har set tonmil inden for vores branche, altså hvor langt sejler de produkter, vi har ombord, at den er gået op. Og det er alt sammen noget, der forbedrer udnyttelsesgraden på de skib, vi har, og i sidste ende forbedrer markedet. Så det er der, hvor vi er i øjeblikket i forhold til energidelen. Hvis du går videre til næste slide, så er det her jo en af de ting, som vi jo taler meget om i øjeblikket, nemlig hvad er det, der sker med energipriserne. Og hvis vi starter lidt til højre, så kan vi jo se den grønne graf, som afspejler naturgaspriserne, og vi kan se, at de er gået til himmels. Hvis vi kigger til venstre, så har vi prøvet at vise en lille smule omkring volatiliteten de enkelte år på olieprisen. Og som vi kan se, jamen, så er der stor volatilitet, når vi taler priser på energi i øjeblikket. Og nogle af de ting, som er lidt vigtige at notere sig i forhold til vores marked her,
det er, at de høje gaspriser selvfølgelig betyder, at man er tvunget til at kigge sig om efter alternativer, for der er ikke nok gas i øjeblikket til at tilfredsstille efterspørgselen. Men det betyder, at vi kan se i øjeblikket, at der er mere gang i køb af olie, på grund af, at det skal gå ind som erstatning for naturgas. Vores vurdering er, at det kan være et sted mellem 700.000 til 1 million tønder olie om dagen, man kan bruge som erstatning for naturgas, og det skal ses i forhold til et totalforbrug i verden i øjeblikket på ca. 97 millioner tønder om dagen. Så sådan i runde tal tæt på 1% i ekstra efterspørgsel på grund af de høje gaspriser og mangel på gas til at tilfredsstille efterspørgselen i øjeblikket. Så det, der er lidt vigtigt at tage med sig for den her graf, det er, at volatilitet er super vigtigt for vores branche. Så hvis vi ligesom kombinerer den her situation med alt for lave lagertal på vej ind i en vinter, som traditionelt er den stærkeste sæson for os, kombineret med, at der er et energy squeeze i verden, og det vil sige, at de høje priser gør, at man nu kigger på olie som substitution, og så på toppen af det, så lægger man volatilitet i priserne, som betyder, at alle oliehandlerne jo er endnu mere aktive, fordi det, de lever af, det er volatilitet i oliepriserne, som gør, at de kan købe og sælge og understøtte deres forretning. Så det er ligesom det, vi kigger ind i øjeblikket. Hvis vi sådan på toppen af det lægger det, som du sagde, Tue, altså hvad er det så, vi har set inden for aktiemarkedet og for priser generelt på shippingaktier, så er det jo, at både container og tørlast, som jo har stærke markeder i øjeblikket, drevet nogle andre faktorer, er jo steget eksorbitant på ganske kort tid. Så der er ikke nogen tvivl om, at shippingbranchen ligesom har vist investorerne også, at når først ligesom proppen er af, jamen, så er det ikke et marked, der stille og roligt rykker sig hen over 12 måneder. Det er et marked, som når der er en squeeze af en eller anden karakter, over natten stiger 10%, 15%, 20%, 30%, 40%. Og det er ligesom den dynamik, som jeg tror, det er vigtigt, man skal forholde sig til, det er, at der er ikke den her, man så må sige, det lange tilløb mere, fordi ved at køre lærerne helt i bund, så er der ikke nogen andre valg. Der er kun en vej, det er at gå ud og købe, og det vil sige, du får øget transport og øget volumen. Og skal vi tage et spørgsmål, Michael? Bare lige kan vi sammen. Jeg ved ikke lige, om den sidste her, den kan vi godt lide. Det er egentlig bare for at illustrere igen det her med, jeg synes, det er altid svært at vurdere, hvad sker der i verden, ikke? Der er lockdowns mange steder stadigvæk, men det her viser både, den viser jo lidt det her med til venstre, rejsende, hvad vi har set efter, at der var lockdown sidste år, hvordan vi er kommet tilbage. Ikke helt på niveauer før, men man har været næsten op at ramme det her i sommerperioden. Over til højre ser vi mobility-indekset for Apple i forhold til, hvor meget folk kører. Og som vi kan se, så at sige alle steder i verden, der er vi over den baseline, som egentlig var fra januar 2020, altså pre-pandemic. Og det er jo det, der er med til at drive efterspørgselen, kan man sige, at det er gået hurtigere, end mange havde forventet. Lad os lige tage den der ting omkring replacement i forhold til gaspriser over mod oliepriser. Fordi jeg tror, det er enormt vigtigt og svært at forstå faktisk. Det er den der replacement, at nogle få millioner tønder betyder jo hele verden i forhold til marginal efterspørgsel. Og Goldman Sachs, så vidt jeg ved, de var ude og sige 2-3 millioner tønder i replacement over i oliemarkedet. Altså, og du sagde lige, var det ikke 1 million, du sagde her? Der er lidt forskellige tal rundt omkring. Ja. Men det er, sådan, er der nogle erfaringer fra tidligere, hvor meget det kan være, når der sker sådan nogle ting på gasprisen? Altså, har vi noget evidens for, hvordan det ligger? Fordi det er jo voldsomt interessant, hvis man kan... Ja, jeg siger altså, ikke på den måde, men man kan sige, tallene er ikke så super kompliceret at finde frem til, fordi det er relativt transparent, hvor mange steder i verden, at du har for eksempel power stations, som kan skifte fra gas til olie. Og det er jo ligesom der, det starter. Så jeg tror, det er mere spørgsmål om, hvad folk forventer, altså sker det hele, eller sker det ikke. Men ud over det absolute demand, så skal man hele tiden huske på, at når man har de her energy squeezes, så sker der også det, at selve altså logistiksystemet bliver ineffektivt. Forstået på den måde. Normalt har du planlægning. Du køber noget fra A, du sender det til B, du er forberedt, og du ved ligesom, hvordan det skal fungere. Nu bliver det sådan forhånden til værende, jamen hvor kan vi købe henne? Så det vil sige, at du får også længere distancer, simpelthen fordi, at du kan ikke planlægge på samme måde. Det er et spørgsmål om at få fat i et produkt, og det er godt, at du skal sejle det dobbelt så langt, som du vil gøre i et effektivt marked.
Så vi får jo også den her ekstra udnyttelsesgrad på skibene, ved at de kommer til at sejle længere, fordi det bliver mere ineffektivt. Okay. Cool. Sådan en helt konkret spørgsmål, Michael. Jeg tror, der er rigtig mange i Danmark, der ser TV-visen, og så ser de, at alle britterne de holder i kø til benzinstationerne. Er det et udtryk for, at der er mangel på benzin globalt, eller er det et udtryk for, at de ikke kan finde ud af det i UK? Og mit spørgsmål er egentlig, hvordan kan sådan noget påvirke jeres forretning? Ja, præcis. Altså rent umiddelbart er det her i UK mere et issue omkring, at de simpelthen ikke har nok folk til at køre de lastbiler og tanklastbiler, der skal ud og lave den her indenrigsfordeling, mere end det nødvendigvis er mangel på benzin overordnet. Så i første omgang så er det faktisk mere en intern del. De har simpelthen, de mangler 100.000 mennesker til at køre ud og fordele. Ikke? Så det er nok den store del af det. Men vi ser i øjeblikket generelt på verdensbasis, og specielt også i USA, at der er en mangel på benzin. Og der er en grund til, at USA taler om at release nogle af deres strategiske reserver, og at Rusland jo også her i går meldte ud, at man ville frigive noget gas osv. Alle kan jo godt se, at den her squeeze, den bliver svær at håndtere. Ikke? Og jeg må sige, at jeg vil blive meget overrasket, hvis ikke OPEC ændrer deres holdning til det her, før andre begynder at kaste sig ind i kampen, og så release noget mere olie, hvilket dybest set er det, som vi jo alle sammen i vores branche, jeg håber på, fordi hvis vi vil lige så mere olie for OPEC, så er der ingen tvivl om, og så får du mere ud af sejle. Ja, så den nyhed venter vi ligesom på, det er OPEC's ændrede holdning. Kan du ikke lige bare lige kort, der er noget, der hedder vintermarked inden for tank. Hvornår starter det helt konkret? Altså, det er mega godt vejr her i Danmark og 16-17 grader. Hvornår er det starter det her på den vestlige halvkugle? Ja, men det er et rigtig godt spørgsmål. Altså, vi har faktisk set det starte senere og senere efterhånden inden for de sidste 20-25 år, men grundlæggende så plejer man at sige, at det er noget, der starter i midten af november måned, sådan under normale omstændigheder, ikke, hvor man begynder at gøre sig klar til en vinter. Så det er nok sådan noget med en midten af november måned ting normalt, ikke, og så strækker det sig ind igennem første kvartal. Modtaget. Tiden er gået, Michael. Tusind tak for den intro til Hafnia og energikriser og alt muligt, vi nåede vidt omkring. Tak for nu. Selv tak.